Nu går den så ind og æder frokost. I mand skal jeg have med mand god fire mil i fire timer uden så mad, som er fur hverken vådt eller tørt. Kan nu nogen have sådan en forbandet kvinde, som jeg har? Jeg tror bestemt, hun er søskende barn til Lucifer. Ja, folk siger nok i herret, at jeg bedrækker. Ja, de siger ikke, hvorfor jeg bedrækker. Sjældent fik jeg så mange hug i de 10 år, jeg sprang soldat, som jeg fur på en dag, og den slemme kvinde. Hun slår mig. Ridefruden driver mig til arbejde, og danen gør mig til hornrig. Må jeg så ikke drikke dig? Må jeg så ikke have lov til at bruge de midler, naturen har givet os til at dulme sorg med? Ja. Ja, var jeg en tåse, så gik sådan noget med hælderen nær til hjertet, og så drak jeg af hælder. Men det er en afgjort sag, at jeg er en vittig mand. Og derfor føler jeg det mere end som nogen anden, og derfor så må jeg drikke. Min nabo Måns Christoffersen, han siger så tit til mig sur, som han er min gode ven. Faren far i de tykke marve, Jeppe. Slå fra dig, så bliver kvinden nok god. Jeg kan ikke slå fra mig. Og tre år så er skyld. For det første for det, jeg ingen courage har. For det andet for det, den forbandede mester, jeg hænger bag min seng, hvilket min ryg ikke kan tænke på, uden den må græde. For det tredje for det, jeg, uden at rose mig selv, jeg er et eje godt gemyt og en god kristen, som aldrig søger at hævne mig på nogen, end også ikke på dagen, der sætter mig det ene horn på eller det andet. Intet gik mig så nær til hjertet, som de spydige ord, han så til mig for gangen ord, da jeg fortalte ham, at han vild tyr, som altså et frygtende menneske var blevet bange for mig, så sagde han, kan du sige det, Jeppe? Tyren så, du havde større horn end som den, og fandt det derfor ikke rådeligst at stanges med sin overmand. Jeg kræver jer til vidne, godt folk, om sådan noget ikke kan gå en ærlig mand til mar og ben. Jeg er dog så skikkelig. Jeg ønsker ikke livet af nogen. Ingen gang af min hustru. I fjor hun var ved at dø af guldsot. Nej, jeg ønskede, hun måtte leve. De sur som helvede allerede er fyldt af onde kvinder, så kunne Lucifer jo skikke hende tilbage igen. Og det kan være, hun blev mad, hvad hun var til forhold. Ej, om dagen han døde, det ville glæde mig. Såvel på ene som på andres vane, til han er mig kun til fortræd, og medenheden til ingen nytte. Det er en ulært dævel, der ikke kan holde en ordentlig tone i en sig støve ærlig vokslys. Der var hans formand Christoffersen en helt anden karl. Han tog troen fra 12 dage i sin tid, så synes dem her, han. En gang satte jeg mig dog for at bryde over tvært med dagen, mens Nille hørte på, da han skældte mig ud for hårenreg. Så sagde jeg, faren vær din haren, Remastan. Men hvad skede? Mester Erik måtte ned fra væggen og skille 13, og så blev min ryg så brav tæsk af min hustru, så jeg måtte bede dagen om forladelse og takke ham for det, han som en velstuderet mand ville gøre min ringe hus den ære. Siden den tid har jeg aldrig tænkt på at gøre modstand. Havde jeg et ønske her i verden, så var det enten, at min kone ingen arme havde, eller jeg ingen ryg til munden, må hun bruge så mad, hun gider. Ja, nå, men jeg må til Jakob Skummer på vejen, og han giver mig nok et glas brændevin på kredit, siger mor har noget at læske mig på. Hej, Jakob! Jakob, er du opsigt?